loven om tiltrækning. Det forhold, vi har til andre, er et spejlbillede af det forhold, vi har til os selv. Det vil med andre ord sige, at den energi, vi udstråler, bliver manifesteret og vist os igennem eller via de mennesker, vi tiltrækker. Vi kan skifte de mennesker ud, der er i vores omgangskreds. Vores kærester, eller familier, eller venner, men så vil vi tiltrække nye, der har de vibrationer, som vi udstråler nu. Eller den energi, vi udstråler nu. Så det vil med andre ord sige, at vi tror, vi har den her illusion, at vi tror, det er noget, de andre de gør. Vi tror, at det er en måde, de er på. Eller fordi de ikke helt har forstået os. Eller fordi de ikke er lige så kloge som os. Eller også så er de bare ikke. De er nok ikke sådan helt rigtige kærlige mennesker. Eller de har nok haft en dårlig barndom, opvækst. Ja. Og så er det i virkeligheden noget i os selv. Men hvis vi nu ved vi det jo, så er det jo bare nogle yderst kærlige og forstående mennesker, som hjælper os med at se det, vi sjældent selv ser. Og nu kan vi så skabe en ny version af os selv. Fordi vi har set noget, vi måske ikke ønsker at have i vores liv. Gennem de her andre mennesker. Så vi udvikler så en ny version af os selv, fordi vi udvikler os jo hver eneste dag. Ja. Skab nogle dejlige mennesker omkring dig.